Ja, jeg har fordi, at mine veninder har inviteret mig, og fordi, at jeg har en sindslidelse, og fordi, jeg arbejder med unge. Det var da helt rigtigt at komme til, så. Jamen, jeg er lige diagnostiseret for 2 år siden, så jeg synes faktisk, det er svært med stigmatisering af mig selv. Jeg selv gør det, ikke? Godt, du siger det. Og lige er blevet arbejdsløs, og bliver langtidsledes. Jeg har mange tanker omkring det med at være diagnostiseret. Jamen, altså, det kan både være godt og skidt at få en diagnose, fordi det forklarer jo, hvorfor jeg altid har følt mig anderledes. Men det gør også, at jeg synes, at jeg skal arbejde hårdere for at præstere ordentligt på mit arbejde. Og det går ud over hele det der perfektionistiske leveregler, jeg har. Og det gør mig flov, og det gør det svært at skal sige til andre. Og specielt i forhold til en arbejdsgiver, når man så lige er blevet fyret oven. Nå, men jeg vil bare sige, at det der, du sagde med selvstigmatisering, det er jo det, mange gør. Og især, når man er ny. Men det er noget, du kan arbejde med. Det er noget, du kan, og når du møder andre, så er det den måde, at du kommer videre på ved at snakke om, hvordan man kommer ud af det. Altså, du taler med en nu, der er kommet ud over det for lang tid siden, men jeg er også en ældre dame efterhånden, ikke? Men det er derfor, at det ikke sikkert, at det tager så lang tid for jer og unge. Det er fordi, at i øjeblikket er det jo oppe i tiden at tale om de her ting. Det var det ikke, da jeg var ung. Jeg var også selv syg, da jeg var 22, ikke? Så jeg kender godt til, og det var hårdt dengang. Der var ikke den hjælp at få, som det er i dag. Ja, det er jeg meget i tvivl om. Hvor jeg skal sige det henne, måske sige det i A-kassen, måske, jeg vil ikke sige det i jobcenteret for eksempel. Jeg har holdt det skjult for min arbejdsgiver, men endte med at sige det uden at få respons, for det var lige her, inden jeg skulle forlade min arbejdsplads. Men jeg er heldig, at jeg er kommet i et forløb på Rigshospitalet, klinik for effektiv ledelse, hvor jeg er færdig i et forløb på 2 år, hvor jeg har gået i gruppeforløb med psykoedukation. Og hvor jeg har haft tilgang til socialrådgiver og kognitive terapeuter og psykologer og sygeplejersker og psykiater osv. Så det har hjulpet mig en del med, at jeg måske nok kommer videre. Og de kan støtte mig nu, hvor jeg er blevet arbejdsløs i, hvordan jeg kommer videre omkring at få sagt til en ny arbejdsgiver, hvordan jeg skal takle det. Jamen, det skal jo tages hensyn til, at jeg er sårbar i forhold til stress, og at der hele tiden bliver ændret på procedurer, at jeg har brug for mere tid til at omstille mig til nye arbejdsmetoder og nye arbejdsgange. Nå, jeg vil bare sige, at det der med at holde det skjult overfor en arbejdsgiver, det vil jeg sige, det har jeg jo aldrig gjort, men jeg kan jo ikke anbefale alle at gøre det samme. Jeg har bare været heldig. Altså, jeg har haft 30 år i det private erhvervsliv, men tiderne var anderledes dengang, så jeg ved ikke, hvordan man skal takle det i dag. Men jeg tror, man skal være en lille smule åben op det i stedet. Man skal ikke stå og fortælle, at jeg har den og den diagnose. Man skal bare sige, at jeg, som du selv var inde på, at jeg, du er sårbar. Ja, det er den måde, man kommer ind på det, så kan man altid... Hvis vi går videre i det, så kan man altid dyrke den med, jamen jeg har faktisk det der, og derfor skal der tages lidt mere hensyn. Ja, det er jo det. Ja. Jeg synes, det er svært i de her tider, fordi der er så meget arbejdsløshed. Ja, ja. Og fordi at der er 100 ansøgere, og hvis de finder ud af, at jeg har en ekstra sårbarhed, så vælger de mig fra. Det ved man ligesom. Så det er sådan noget, jeg er rigtig nervøs for. Ja. Hvor kommer det hen, det her? Altså nu er du inde, kan man sige. Har du så lov til at sende sådan en på YouTube? Fordi det er rigtig godt, at så mange som muligt ser det. Og det er også noget, vi bruger på netværket. Og jeg bruger det især på Facebook, som jeg er med i. Der bruger jeg meget inden for psykiatrien. Ikke? Men vi hænger jo ikke folk ud med navne eller noget. Slet ikke.